Velkommen til næste video, som kommer til at handle om proces A, nemlig arousal. Her vil vi se på, hvordan arousal det påvirker vores søvn, og vigtigst af alt, hvordan vi kan håndtere det for at forbedre vores søvnkvalitet. Arousal det refererer til, skal jeg lige få skiftet her. Arousal refererer til vores aktiveringsniveau eller grad af vågenhed, og kan være fysisk, mental eller miljømæssigt påvirket. Det spiller en nøglerolle i forhold til søvn, og er vigtigt at forstå, hvordan vi kan påvirke vores arousal, og hvordan det påvirker vores evne til at falde i søvn og forblive i søvn, når vi så også skal sove. Når man gerne vil sove, så skal man forestille sig, at det er lidt ligesom en kontakt, der bliver slukket, når man falder i søvn. Det sker jo lige pludseligt. Man registrerer ikke, at man er faldet i søvn, før man vågner igen. Hjernens evne til at slukke på den her kontakt og falde i søvn, den bliver påvirket helt enormt af vores arousal-niveau. Og arousal kan også beskrives som det, der hedder det retikulære aktiveringssystem, eller RAS, eller hjernens aktiveringssystem, som har kontrollen over, hvordan den her kontakt den kan blive slukket, når vi skal sove, og den har svært ved at blive slukket, hvis vores arousal det er højt. Hjernens aktiveringssystem, eller arousal, det reagerer på stimuli fra omverdenen og fra kroppen, tankerne og følelser. Mange impulser, både udefra og indfra, aktiverer vores opmærksomhed og gør, at vi føler os vågne og svært ved at slukke for den her kontakt op i hjernen. Få og regelmæssige eller monotone impulser, det sløver os og kan sænke vores arousal. Der er nogle faktorer, der kan øge vores arousal, hvilket blandt andet er stress og koffein og elektroniske enheder før sengetid. Det er vigtigt at få identificeret de påvirkninger, der kan være, og implementere strategier for at reducere arousal, så vi kan forberede os på en rolig nattesøvn, inden vi skal til at sove. Ved en høj arousal, så kan man have søvnvanskeligheder, selvom proces S og proces D, som vi tidligere har været inde over, er på deres optimale niveau for en søvn. Men det kan være fuldstændig ligegyldigt, hvis ens arousal-niveau ikke er kontrolleret og synkroniseret. Ved længerevarende søvnløshed, så kan sengen miste sin værdi for stimuli til søvn, og i stedet blive en stimulering for vågenhed og arousal, så man får en negativ effekt af at ligge i sengen. En af de bedste måder at håndtere arousal på, det er ved at implementere beroligende rutiner før sengetid. Det kan omfatte ting som at meditere, læse eller tage et varmt bad. Og de rutiner, de skulle hjælpe til med at signalere til kroppen, at det er ved at være tid til at slappe af, og vi er ved at forberede os til at gå i seng, og simpelthen sænke vores arousal. En af de ting, som kan påvirke vores arousal, og derved også vores søvn rigtig meget, det er det velkendte fænomen tankemylder. Tankemylder, det kan henvise til en strøm af urolige eller ofte gentagne tanker, der kan opstå, når vi prøver at falde i søvn. Og det fænomen, det kan øge vores arousal-niveau og gøre det udfordrende at finde ro og umuligt at falde i søvn. Og det fører ofte også til katastrofetanker, som skaber overdrevne eller fejlagtige forestillinger om, hvad den manglende søvn det så også kan føre til. Og det kan eventuelt også føre til en række sikkerhedsadfærd, blandt andet at man går tidligere i seng eller sparer på kræfterne ved at være mindre aktiv i løbet af dagen, og måske sove i løbet af dagen, så man bliver mindre træt og derved så også forstyrrer ens døgnrytme, og man havner i en ond cirkel, som vi også tidligere har været inde på, at man kan ende i. Her vil det være en god idé at få klargjort, hvilke former for sikkerhedsadfærd man har tillagt sig, og få italesat uheldige antagelser og holdninger omkring søvn, og få afkatastrofiseret de her tanker og antagelser, der er omkring søvn. Søvnforstyrrende og søvntolkende tanker, som for eksempel overbevisninger om, hvordan man kommer igennem dagen med for lidt søvn, kan også være med til at skabe høj arousal. Kraftig monitorering kraftig overvågning af symptomer efter dårlig søvn, som blandt andet koncentrationsbesvær, det kan også opfattes som en tegn på, at man har for høj arousal, og man er for opmærksom på, hvordan ens adfærd er. Og det samme gør sig gældende for igangsætte sikkerhedsadfærd, såsom at melde sig syg og efter en nat med dårlig søvn. Det kan også sørge for, at man ryger ind i sådan en ond cirkel, og så er det bedre at få
i talesæt og gjort de her udfordringer konkrete og få specificeret dem, og så få fundet en god løsning til de udfordringer, der nu kan være. Det kunne være godt at få identificeret de tanker, katastrofetanker, man kan have fået igennem tiden, og prøve at finde nogle alternative tankemønstre eller tænkemåder. Det kan være, at man blandt andet skal have lavet en lille dagbog, hvor man skriver ned, den her dato, der fik jeg tænkt de her tanker, som jeg godt kunne identificere som en katastrofetænkning, og så prøve at komme med nogle alternative måder at tænke på, og derved få afkatastroficeret det her tankemønster, man nu har fået, og få lukket det her tankemøller, der ofte kan opstå. Og en anden måde at få stoppet det her tankemøller og få sænket ens arousal, det er, at man skal prøve at lukke sin dag ned, når man skal til at sove, og på den måde også få undgået tankemøller. Og som tidligere nævnt i den her video, der kan det være godt at have nogle ritualer inden søvn, så man prøver at mindske chancen for netop det her tankemøller, og vise kroppen, at igennem de her ritualer, der sænker vi altså vores arousal, inden vi skal sove. Det kan være, at man skal tænke igennem og notere, hvad man skal gøre den næste dag, og være opmærksom på, at morgendagens opgaver, de skal blive på et stykke papir, og ikke ind i hovedet. Man kan lægge an til at slappe af mindst en time, inden man skal sove, så man ligesom forbereder kroppen på, at nu er vi ved at gå i seng. Man skal gøre ting, man oplever, man slapper af ved at gøre, og man giver ned med at gøre. Der er nogen, der sidder og læser, der er nogen, der sidder og strikker, der er nogen, der spiller guitar. Det er bare at finde ud af, hvad der fungerer for dig. Så skal man sørge for at forbinde søvn med noget dejligt, rart og godt. Man skal undgå avoidance. Man skal simpelthen undgå. Man skal lære at identificere sine egne negative automatiske tanker, ligesom jeg viste lige før. Og så kan man også prøve med nogle afspændingsteknikker og åndedrætsøvelser, lige inden man skal sove. Og det er vigtigt at prøve at minde sig selv om, at 70% af al vores bekymringer, det omhandler frygt for ting og begivenheder, der aldrig indtræffer. Så at bekymre sig, det er at bede om det, du ikke ønsker, det skal ske. Men i de fleste tilfælde, der sker det ikke alligevel. Det var det for den her video. Tak fordi du så med, og vi ses i den næste.